Okay, Jesper. Den nye måde at spille på, med, hvor vi i stedet for at spille langbolde frem, skal ligesom spille bolden op. Hvad betyder det for en målmand? Jamen det betyder selvfølgelig også, at det er vigtigt, at målmanden kan spille med i det spil, og kan være en spilstation også. Så det er vigtigt, at man er god på fødderne. Du er tidligere markspiller. Er det en fordel for dig sådan, i sådan en situation? Jamen helt klart. I dag generelt skal målmanden være rigtig god med fødderne. Men det er klart, at det er en af mine forser, så det har jeg det rigtig godt med. Og hvordan med, du fik jo nærmest hele foråret ødelagt af en skade. Hvordan ser det ud nu? Jamen det ser godt ud. Jeg træner rigtig godt og er fysisk rigtig godt på vej. Så vi er fuldt med, og det virker rigtig godt. Så du er klar til at gå ind og yde en indsats for OB her i efteråret. Hvilke forventninger har du til efteråret? Jamen, jeg har mange forventninger. Jeg glæder mig til at komme i gang. Jeg glæder mig til at komme ind og være en del af det hele. Jeg har store forventninger. Jeg har forventninger om, at vi skal op og præge toppen. Jeg glæder mig selvfølgelig også til at se med de sidste par forstærkninger, der kommer, hvordan holdet kommer til at se ud til slut. Men OB skal være en topklub i Danmark, og det bliver vi også. Det er fint. Tak skal du have.